Hej kære medlemmer, jeg hedder Jesper, og jeg er voksenlærling her i Smørum Golfklub. Jeg skal præsentere jer for et lille skoleprojekt, som jeg er i gang med sammen med nogle af mine kollegaer fra skolen, som omfatter biodiversitet. Vi er herude på Husesø hul 4, hvor vi er i gang med at bygge nogle billebo og nogle insekthoteller og et stendige. Her vil jeg præsentere jer for et af de billebo, som vi har lavet. Og den har vi bygget op på den måde, at vi har lagt nogle stube nede i bunden. 3 stykker, som danner en trekant. Og der har vi så lagt ligeledes ovenpå os. Og så har vi lagt noget jord nede i bunden for at prøve på at få noget fugt. Og ovenpå det har vi så lagt en masse flis. Og så til sidst har vi lagt et låg på, et stykke træ med noget turf ovenpå. Bitter kan godt lide at gå ind og være inde i den her flisblanding, der ligger inde i midten. Så det er et billebo, et af de tiltag, vi har lavet. På dette billede her kan I se det område, vi har valgt til billeboet. Og her kan I se billeboet bygget. På de her billeder, der kommer nu, kan I se processen i selve billeboet, vi har lavet. Her kan I så se, at vi har lagt flis i og jord i bunden. Og det er så selve resultatet af billeboet. Her har vi så et af vores insekthoteller, som vi har bygget op af træstube, hvor vi har lagt flis, jord, græs og blade imellem. Til slut har vi så lagt en turf indover. Her der kommer til at være masser af mus og insekter i. De går ind og arbejder sig ind i de her stube, vi har, og lever derinde. Så det er et insekthotel. Her er så det område til vores insekthotel. Og her er den så bygget. Her er processen. Vi lægger nogle træbjælker, hvor vi så lægger noget flis indeni. Og til sidst noget tøv ovenpå. Her vil de bo rigtig dejligt. Ja, det er ikke Morten D., der ligger her. Det er stadig mig, Jesper. Men her der har vi bygget et stendige, hvor der også går ligeledes en masse insekter og mus i. Og med tiden så kommer der mos på. Så det her det er også med til at øge biodiversiteten. Her er så det område, vi har valgt til vores stendige. Og det er så resultatet. Til sidst så vil jeg præsentere her for en kvasbunke, vi har lagt ved en træruin. Et træruin er et gammelt træ, der er dødt og væltet. Og her der lever dyrene inde under barken på det her træ her. Ja, det her det er stadigvæk Jesper, det er ikke Morten D.D.